Hej, i dag vil jeg bevise sætning 4,6, som handler om midtnormalerne i en trekant. Og det første jeg vil gøre, er, at jeg vil tegne midtnormalerne. Ja, og derefter vil jeg lige forlænge dem og kalde punktet O, som blev henvist i opgaven. Ja, så nu, når vi har gjort det, så har jeg fået tildelt 4 spørgsmål, som så skal forklare, hvorfor midtnormalerne skærer hinanden. Det første spørgsmål er, hvorfor vil O ligge lige langt fra A og B? Og vi bruger sætningen 4,2, som siger, hvis et tilfældigt valgt punkt på midtnormalen så er afstanden til linjestykkets 2 endpunkter den samme. Så hvis vi har her den her midtnormal, som så altså AT, eller skal vi ikke sige AB, jo, den her midtnormal, så et tilfældigt valgt punkt, så O. Og så det den siger er så, at fra linjestykket fra O til A og fra O til B vil så være den samme længde. Og ja, jeg vil så lige se, om det er rigtigt. Og ja, det ser det ud som om, så sætning 4,2 har stik. Og så det næste spørgsmål er så, om B og C vil ligge, hvorfor det vil ligge lidt langt fra hinanden. Så hvis jeg også lige gør det sådan, hvis jeg lige laver en til linje, som så kan bevise, at sætning 4,2 endnu en gang har ret. Og ja, det gør den så. Og her så er linjestykkerne fra O til de 3 endepunkter jo alle sammen det samme. Så det viser jo, at det også er skæringspunktet. Næste spørgsmål så, hvis O ligger lige langt fra A og C, hvilken linje ligger O så på? Ja, så hvis den ligger lige langt her fra A og fra C, så må den jo ligge, så der må den ligge på begge linjer. Og ja, og den anden del af sætningen 4,2, det er, at omvendt, hvis et punkt har samme afstand til et linjestykkes 2 endpunkter, så er det tilfældige punkt som midtnormalen. Så ja, så det holder jeg som stik. Ja, og det var vel så mit bevis på, at de 3 midtnormaler skærer hinanden, og at de alle sammen har lige afstand til skæringspunktet.